Hvad fanden laver du op der? Hvad skal der være? Hvad laver du? God nyhed og dårlig nyhed. Jeg kan ikke komme med. Jeg har lige fået jobbet. Er du med på rejserne? Er det ikke rigtigt? Ja, lækker. Længe siden. Ja, men det er simpelthen bare ikke godt nok. Og jeg blev så Jeg havde nok materiale til at lave en tv-serie på 8 afsnit. Der blev jeg nødt til at bekende med det samme. I er vildt begejstret. Find på noget. Hvad kan de lide? Hver gang. Okay. Jeg har søgt... Sådan, mand. Det er min dreng, det der. Så lad bare som om jeg er med i første hug, hvis jeg lapper noget. Så lad bare som om. Jeg var det også. Jeg se, altså, den er ikke lige grædet endnu. Mads, da jeg fortalte, du var med, ja. Så knaldede de helt ud. Selvfølgelig gør jeg det. Prøv at høre, Mads, så langt er jeg slet ikke kommet endnu. Nej, men det kan klippes ind hvor som helst. Det kan klippes ind på en eller anden måde, du ved. Det skal nok fungere og sådan noget, ikke? Du er med, Mads. Du er med. Sådan er det bare. Mads, fortæl mig, hvad sker der med det hår der? Hvad er det for noget, altså? Det ser godt ud. Men må jeg spørge noget personligt? Dit sexliv derhjemme, ikke? Ja. Sidder du ovenpå? Altså, jeg spørger bare om det. Thomas, hvad er det for en stilling, hvor manden sidder ovenpå? Jeg sidder bare med håret der. Jeg spiller de 3 musketerer. En ny version. Super fedt, mand. Med, hvad fanden er med? Orlando Blume med. Christoph Waltz. Og fra en Glorious Bastards. Ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Mand. Okay, fedt. Han er ikke så fed som dig, Mads. Men det er det, jeg laver. Så det går jeg rundt og laver. Kan man købe et stort sommerhus i Råleje med udsigt fra... Det kunne man da godt. Det kunne man nok godt. Har du ikke til salg, det her? Altså, du skal da have mange penge for lige ind i sådan en idiot. Prøv det får jeg også, dreng. Skal vi spille? Lad os nu spille noget poker. Kom nu. Emo, Thomas, Joachim, Kato. Ja, først er Sådan der. Mads, kom så. Ja, jeg ved, det er noget pis. Jeg er altså kun ævre. Nej, ser. Prøv lige at se, hvor han har, mand. Vi finder lige 50 fælder der. Hold kæft, det blærer. Hold nu. Der var vi sgu. Slap af, det er diæter, mand. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Godt. Kom så, dreng. 50-100. Det må være driller mere, Mads. Det er okay, dreng. Kostede du 2. Hvad siger du? 2. Hvor meget? 2. Fucking. Du er ude, ikke, jo? Jeg er ude. 2.000. Du er med på 2.000? Ja. Så folder du. Helvede, mand. Så gad han alligevel ikke mere. Nej, det er ikke det pis, mand. Det er All in. Jeg ser dig. Godt, så kan jeg starte dig med at vise den her 2 par. Så lige en bund. Det er bare nok. Tak, Dan. Farvel, Dan. Dan, du skal være med det. Jeg har sagt det til dig igen og igen. Han får den fucking på riveren igen, mand. Du bliver bedre og bedre hver gang, Dan. Lige pludselig er han der. What do you call this game? Er der mobsefjæs, mand? Bare lad være sidde og mobilere så meget. Okay, prøv at høre. Jeg gider i hvert fald ikke at sidde og spille med 7 gamle mænd, som sidder og sumoler hele tiden. Vi spiller for sjov, mand. Bare fordi der er penge med, så bliver jeg sur. Jeg er ligeglad med penge. Du kan godt sige, det er langt ud. Kan du ikke sige det? Kan du ikke sige, det er langt ud? Seriøst, hvis du bare skal være tudemarie hele tiden, så er det overhovedet ikke sjovt for mig at komme. Vi kan stoppe nu. Heldigt. Det er altså ikke noget, man heller gør. Du syver. Ja, men det jeg har aldrig oplevet noget lignende. Hvor? Det har jeg ikke. Nej, Ulrik. Så lad mig. Ja, det kører sgu meget godt, synes jeg. Man kan sige, det er lidt sur, ikke? Han mokker lidt. Hvornår er det?
Okay, prøv at må jeg ikke lige ringe til dig om timen? Ja, vi sidder bare her nu. Sluk den fucking telefon, mand. Og det er dollars. Godt. Okay, dreng. Hvad nu, Mads? Ja. Der sker det med Las Vegas, at... Ja. Jeg kan så godt komme. Det er dårligt, mand. Prøv lige at høre. Rolig, det er han. Men nu det er bare ud, du kender ham. Nå, okay, jeg troede lige, men... Godt, prøv at høre, hvor nåede vi til? Er der nogen, der ved, hvad klokken er? Det er den tidspunkt, vi godt for morgen. Klokken 9. 9 sharp. Kan vi mødes en halv time før? Ja, lad os gøre det. Skal vi ikke gøre det? Prøv at høre, dreng. Klokken er 9, så er det ud af vagten. Okay, i morgen. Klokken hvad? Klokken 9. Halv 9. Halv 9. I morgen klokken halv 9. Sharp. Okay, dreng, vi ses. Ja, det er det.